Marvin her. Jeg har i dag modtaget den her sorte Arena næseklemme. Og hvis man kigger her, så har den et meget afrundet design. Ser faktisk rigtig, rigtig lækker ud. Og så har den altså de små puder herinde på indersiden. Så jeg skal lige prøve den på for at mærke, hvordan den egentlig føles. Den føles faktisk rigtig behagelig at have på næsen. Og jeg tror faktisk, at det skyldes, at der er de små puder herinde. Og så har den egentlig også et meget fedt og simpelt design.